Hvad skal der til for, at vi får et bæredygtigt sundhedsvæsen i Danmark? Det er simpelthen en ny form for styring. Der skal fokus på den sygeplejefaglige styring i sundhedsvæsenet. Der skal mere fokus på uddannelserne mellem teori og praksis. Når jeg taler styring, så er det også ude i klinikkerne, og det er også ved at prioritere de studerende i klinikken.